Hej, mit navn det er Dine Sørensen fra Home i Hasseris. Jeg har fornøjelsen i dag at stå herude på Mølleparkvej 43 i Bejsebakkvarteret. Hvis du ikke allerede ved det, så har du selvfølgelig Zoologisk Have og Mølleparken lige heroppe som nabo. Kort afstand ind til Aalborg Centrum. Og udover at have en dejlig stor, skøn have her midt i byen, så prøv lige at se det her smukke byhus, vi har fået til salg. Hvis du vil se nærmere, så ring allerede i dag ned til Home i Hasseris.